Hej sammen, velkommen tilbage til besøgsgården. I løbet af de sidste par dage, der har der været nogen at kigge på mine maskiner der, har været lidt interesseret, men, eller det vil sige, at de har ringet på den, fordi jeg har faktisk sat dem ind på online markedsplads og taget nogle fine billeder af den. De vil komme og kigge på et eller andet tidspunkt, og så må vi se, om jeg har held med at komme af med nogle af dem, eller om jeg ikke har. Det vi skal som det allerførste, det er sådan set egentlig... Vi skal have fat i vores lille John Deere. Det var ellers ikke lige meningen, jeg ville have brugt den, inden jeg har fået skiftet olie og sådan nogle ting på den. Men eftersom de har lovet regn, og vi har noget græs liggende, som gerne skulle rive sammen og insileres, inden det giver alt for meget regnvejr, så er vi nødt til at gøre det til at starte med. Det var ellers ikke lige min plan, fordi jeg har sådan set egentlig en vogn stående med en masse, eller ikke en masse hø. Men jeg har en vogn stående om på græsmarken om med et par baller hø på, som vi også gerne lige skulle have kørt ind. Men det skal nok nå at tørre. Det er jeg slet ikke i tvivl om. Det er lidt værre, hvis vores slået græshop, det bliver rigtig vådt, og så vi skal til at installere det. Det har jeg ikke lyst til. Så vi kører den lange vej op forbi vores mark her, som meget snart skulle være høstklar. Så nubber vi lige riven, og så får vi det her op revet. Vi har fat i vores opsamlervogn, så skal vi have det installeret, og jeg går ud fra, at jeg kører det over i vores køresilo, der ligger over på den gård her, fordi min plan er stadigvæk at få byttet om på køer og kalde, eftersom at køerne heroppe, de kan komme ud og få lidt græs ud over det foder, jeg giver dem, så god idé, at de lige får lidt græs, og de lige får lidt frisk luft. Sådan der, så skal vi lige have døren åben. Ud med os. Og den spændt på. Det kunne måske godt være, at jeg skulle prøve at bare sammen til at få købt en damprens op til den gård heroppe, hvis det er min plan, at jeg skal have begge gårde i brug, og det er det jo sådan set. Så ville det måske være en god idé at ikke at have nogle traktorer stående, som jeg tænker, at de skal bare blive stående heroppe. Det jeg tror jeg, det bliver noget råd, fordi jeg vil jo egentlig bare helst gerne bruge de traktorer, der lige er i nærheden. Nu skal vi lige have den der foldet ud. Så skal vi have den startet op. Have den sænket. Nu må vi lige se, hvordan den lige tager det hernede. Herovre ved muren, der er jeg altså nødt til at passe lidt på, for jeg har ikke lyst til at køre i væggen med min rive. Så om jeg ikke lige får det hele med, det gør ikke så frygtelig meget. Jamen det her, det fungerer sådan set egentlig fint. Vi får næsten det hele med. Og så ved jeg godt, at vi har arbejdet en del med græs her på det sidste, men det er jo sådan set egentlig det eneste, vi lige har arbejdet med lige nu. Så hvis jeg kører her i midten, hvordan ser det så ud med at få det hele med? Ja, det er ikke... Det er sådan nogenlunde fint nok ud, så hvis jeg kan køre imellem to skak og lige køre rundt, så vil det bare være helt perfekt. Hvis jeg nu tager første omgang først, som jeg egentlig er i gang med, og så begynder jeg at køre frem og tilbage, og så kan jeg tage en omgang mere til sidst. I foråret. Det her, det tror jeg altså, det kommer til at give måske endda ja, det kommer i hvert fald til at give mere installation, end vi fik i den anden på den anden mark dernede, fordi den her, den er faktisk noget større at sætte ud til. Lige hvor mange hektar den er større end den anden, det tør jeg faktisk ikke at sige. Så skal lige kigge på markplan. Det gør jeg ikke lige nu. Har vi lidt travlt med at få det her revet sammen. Så skal vi selvfølgelig har det kørt i ILO. Jeg kan bare fortsætte lidt lige ud her. Sådan der. Kan vi egentlig den vej over? Jeg tror egentlig, jeg kører herhen, hvor det sådan nogenlunde er lige slået. Det er det sådan nogenlunde her. Vi sætter den ned der igen. Sådan. Og når jeg nu vælger at bruge GPS'en, så kommer det så ikke så nøje
om jeg kører lige nøjagtigt midt i det her skar, eller om jeg ikke gør. Fordi man kan godt se, det er ikke slået helt lige. Det er bare lige, om jeg kan få vendt rundt hernede i sådan nogenlunde ordentligt, og så få kørt op her igen. Det passer ikke så godt med bredden. Hvorfor er der lige gået galt? Der går det et eller andet galt. Det er der. Nå, vi er nødt til at køre op i den anden ende, så er vi nødt til lige at prøve at kigge på, hvad det lige kan være. Det duer ikke. Så skal jeg jo køre alt for mange gange. Det har vi jo ikke lyst til. Sådan. Vi prøver lige at... En gang til. Og sætte en GPS op og ned af. Hvordan? Prøver jeg vel det hele med. Nu er jeg spændt på, hvordan det ser ud, når jeg lige tager en runde her og kører tilbage igen. Det er stadigvæk ikke... Nå, jeg er nok nødt til at reset min GPS engang. Det var da også træls, fordi det her det fungerer sådan set ikke, at den efterlader det her inde på midten, hver gang jeg har kørt. Og det kigger jeg lige på, og så vender jeg forhåbentlig tilbage om et øjeblik. Jeg tror, at jeg fik styr på det. Det håber jeg i hvert fald. Det får vi at se, når jeg lige vender om her. Fordi nede i den anden ende dernede, der fungerer det faktisk rimelig godt. Nu må vi jo så også se, om vi lige gør her. I hvert fald lige... vi kan sådan set bare lige tage en række med over. Men nu kører vi lige op her ved siden af. Her. Ned med den. Og sådan der. Det der sådan set egentlig var galt, det var overhovedet ikke noget med GPS'en at gøre. Det var fordi at GPS'en den ved lige nøjagtigt at drive den af 7,4 meter, fordi det har vi jo brugt før. Og ude på siden af, det kan jeg lige prøve at vise, det er det faktisk ikke sikkert, at der er så mange, der lige... Det vil man heller lige slukke. Sådan. Inden vi går og kigger. Men lige her. Der kan man se, der er sådan en slis. Og der var den jo trukket helt sammen, og det kom jeg jo faktisk i tanke om, at det brugte jeg jo på den gamle gård. For at overhovedet kunne få den ind nede i skuret, nede bag ved grisestallen. Så da jeg lige fik dem skudt ud, så fungerede det faktisk rigtig godt. Så vi behøver sådan set egentlig ikke lige at køre ned lige ved siden af igen. Sådan, men jeg fik da lige revet et par strenge, mens jeg lige testede det og fandt ud af, hvad problemet egentlig var. Det var faktisk en lille smule vildrede. Men jeg vil selvfølgelig lige rive det her færdigt. De lover stadigvæk regn. Så skal vi have fat i en traktor, så skal vi have fat i vores snittevogn. Og så kan vi egentlig bare i gang med at have samlet alt det her dejlige græs op. Sådan. Den her, den bakker vi bare lige herind. Det kan vi bare skulle tage John Deere'en til at køre græsset også. Og vi nu alligevel har fat i den, og den er god varm. Tror jeg måske vi gør. Den kan vi i hvert fald lige sætte her.
vi sådan set egentlig bare lige have den spændt af igen. Langerne og pistolen, sådan der. Luk døren, og så skal vi ned og have fat i vores snittervogn. Hvor er den? Pistolen og sådan. Så skulle det sådan set egentlig, hvis jeg kan få den drejet ud herfra. Det er ikke lige sikkert, at jeg kan det. Jeg kan da prøve. Jo, det gik lige nøjagtigt. Jeg havde faktisk ikke lige troet, det var så nemt. Det var en lille smule bøvl at få den derind, kan jeg huske. Hvorfor er det lige min traktor, den biber sådan? Det er fordi, vi snart mangler brændstof, eller hvad? Sådan set egentlig godt være det. Nå. Ja, vi er også nødt til lige at bestille noget brændstof. Nu må de jo komme og fylde tanken op. Jeg har ikke fyldt den op, fordi det er en rimelig stor tank, og så meget, og ikke vi kommer til at bruge, fordi vi har markerne, det ligger jo lige rundt omkring gården. Men derfor er det rart nok, at bare kunne have en tank. Vi har 19.100 liter i den vogn. Og hvor langt vi lige kommer på en omgang, det ved jeg rent faktisk ikke. Det blev lidt spændende at se. Det kunne godt være, at vi skulle have haft en større snittervogn. Det her, det kommer til at give rigtig, rigtig meget græs. Og hvis det kommer til at give rigtig meget mere, end jeg lige synes, så ligger der vel et projekt, der hedder køb af ny snittervogn på et tidspunkt. Jamen, vi kan tage lidt af det græs, der er med. Det er 5.000 liter, har vi allerede i. Vi kan ikke køre en hel omgang. Kan vi simpelthen ikke, så det kommer til at give forskellige læs. Hvor mange læs, det lige kommer til at give, det er jeg så nødt til at prøve at se, om jeg kan tælle mig frem til. Det tror jeg godt, jeg kan. Men det er jo et spørgsmål, om man lige kan huske, hvor langt det kommer, når jeg tæller. Ja, det må være brændstof, der bipper. Men vi skal egentlig bare have det her samlet op, inden det begynder at regne. Så skal jeg lige have det stampet på et tidspunkt. Jeg kan lige se. Eller kommer vi en omgang? Ja, det var faktisk meget lovende ud i starten. Men det kunne godt være, at der ikke er mere end 30%. Er det kun op i det hjørne deroppe, vi skal op? Det kunne sådan set være rart nok, hvis vi skulle have 4 læs per omgang, men det kunne egentlig også være rart, hvis den ikke er fuld, når den kommer. Det er den så. Men vi nåede den næsten rundt. Ja, og så begynder det at regne. Det er jo ret så typisk. Nå, vi fik da samlet 1 læs op. Men hvis det ikke regner frygtelig, frygtelig meget, så tror jeg altså, at jeg kører videre. Og det er lige et lyn. Der er en regnbue derude. Så det er nok derude regnen den kommer fra, kunne jeg forestille mig. Vi kan også se op igennem taget. Og vi kører i hvert fald lige herom, og så bakker vi lige ind. Og får det her læsset af, og så må jeg jo lige prøve at kigge på, hvor meget det kommer til at regne. Det kan jo være, at jeg er nødt til at vente. Og man får lige, hvor mudret jeg synes, det her det bliver. Trækker det sådan set egentlig bare rimelig ud. Det er siloen, den er sådan set en god lang. Ej, det var måske også lige at trække det rigeligt. En grund til at trække det helt ud til kanten. Første læs. Nå, det kunne være, at jeg skulle drøne hjem og så kigge på vejrudsigten og se, hvornår det her regn her, det er virkelig en slutter. Det tror jeg, jeg gør, og hvis det stopper sådan ret hurtigt, så kan vi selvfølgelig have resten samlet op i dag. Og hvis det ikke gør det, så er vi nok nødt til at vente til i morgen med at tage resten. Så er jeg på vej igen. Det regnede i... Ja, det var ikke ret længe. Men jeg tænkte, når jeg alligevel var hjemme, så var det jo ved at være middag, og så kunne jeg jo lige skot. Jamen, jeg ikke lige kunne få. Og tage noget middagsmad, så derfor er det lige gået en times tid.
Så græsset, det er noget knap nok at blive våd, men nu tager vi det alligevel. Og kører lige over og tager noget af det får jeg hernede, fordi den der, den går vist helt igennem. Fordi så kan jeg måske også tage det derovre, jeg mangler efter, som at der nok ikke er så meget i vognen, når jeg kommer derover. Jeg tager lige det her med derovre af. Nå, jeg har kørt alt, hvad jeg overhovedet kan af det græs her, og så går vi ikke ud fra, at der kommer mere regn. Så når jeg har gjort det, så skal jeg have det stampet. Og når det er gjort, så må vi så finde ud af, om vi skal vente nogle dage, indtil græsset det begynder at gro igen, inden det skal gødes, eller om, om vi simpelthen snart kan gå i gang med at høste. Det kunne være super, super godt, hvis vi kunne det. Det har jeg egentlig ventet på noget tid. Så mangler vi et skar mere, og så er vi faktisk ved at være der. Det er ikke slemt. Og hvad har der været? 5 læs eller sådan noget i alt? Plus det her, det bliver kun lige knap en halv. Men jeg er egentlig tilfreds, fordi jeg har ikke selv bearbejdet marken overhovedet. Nu har jeg 2 græsmarker, jeg har gødet. Det er så ikke gødning nok til derhjemme. Men vi må op og hente noget, når vi lige kommer. Det behøver vi ikke gøre lige med det samme. Jeg kan jo sådan set godt vente lidt med det. Så har vi en tredjedel, vil jeg gætte på, der i den her. Og det er jo lidt over 100.000 liter. Vil jeg skyde på. Og den traktor, den er nødt til at snart køre ned med, for nu siger tankmåleren næsten tom. Lige så jeg ikke lige kan få bakket ind midt i det hele her. Og få den her chat her læsset af. Jeg kan i det hul der, tror jeg. Det giver noget gas. Der, siger jeg. Tror jeg egentlig, det blev fint. Sådan, og så vil jeg egentlig se, om jeg kan finde et sted heroppe til. Kan stå derinde i det hul derinde, hvor der er stået 2 plove. Vi skal forhåbentlig ikke have ind igen. Og står den inde. Det var jo let. Langer der pælt af. Petron og selve træk. Så skal vi hjem med den her igen. Så skal vi have fat i gummigeden. Så skal vi op og have det der stampet i en fart og have lagt plastik på. Fordi så er vi helt færdige med græsset lige nu, og jeg tror ikke juni. Det kan være, at vi kan nå at tage et slet mere. Og der er drømmen jo selvfølgelig at på et tidspunkt
hvis jeg skal blive ved med at have to græsmarker. Det tror jeg ikke, jeg skal. Men hvis jeg skal blive ved med det, så er drømmen selvfølgelig en større snittevogn og en større lipper. Så vi kan komme lidt hurtigere hen over marken. Fordi jeg er lidt større end dem, jeg plejer at have. Så min maskine er ikke helt gearet til den her størrelse marker. Men det går lige nu. Vi må bruge den tid, det tager. Så må vi få det bedste ud af det. Jamen, vi kan få samlet lidt penge sammen til nogle lidt større maskiner. Sådan, der kan jeg bare slukke der. Og så er det gummigeden, der lige står på tur. Den kan vi ret hurtigt få det der op stampet med, tror jeg. Den er, vi fik da ret hurtigt det her ned stampet, fordi den er jo altså lidt større og tungere end en frontless traktor. Så det skal stampes, og så skal der plastik på, og så er vi faktisk ved at være klar til at komme i gang med nogle nye spændende opgaver. Så mangler vi bare lige det, jeg har skubbet ud, og få det skubbet ind på plads igen. Så er vi faktisk ved at være der. Så, det var da en skovlefuld. Vi har et par stykker mere. Hvad jeg lige skulle tage den her vej over? Så har vi en masse fin snittet græs liggende herinde. Som egentlig bare lige skal dækkes til. Så det har lov at ligge i en måneds tid. Så skulle vi forhåbentlig gerne kunne få det solgt. Enten til en privat kunde, der kommer og henter det selv. Eller til biogasanlægget deroppe. Biogasanlægget, de tager det næst alt. Ikke altid, de lige vil give så meget. Men får vi se. Så skal vi egentlig bare lige op og have lampet heroppe og lige smidt en skovlfugl. Og herned af igen. Og så kan jeg sådan set bare lige have lagt noget plastik på. Det kan jeg lige passen gøre. Det tager lidt tid, men sådan er det. Ned med skovl, sluk for gummigeden, og så er der plastik på. Sådan der. Så står gummigeden faktisk rigtig dumt der. Den kan vi egentlig godt tage med hjem. Og sætte hjemme på gården. Okay, nu kan jeg så... Der er flere forskellige opgaver, vi snart skal i gang med, men der er faktisk ikke... Ja, rigtig mere nu. Jo, jeg kunne gøde græsmarkerne. Men nu må de gerne lige få ro. Bare lidt. Så kan vi jo lige vente med det. Til næste gang måske. Nå, jeg kører hjem og sætter den her. Så tror jeg, at vi venter lidt. Så må jeg jo finde på noget småting at lave. Men så der er altid noget, der lige kan rende og rodes med. Jeg kan måske lige renovere en traktor, eller skifte olie, eller skrue et eller andet, eller hvad jeg nu kan. Og så tror jeg faktisk, vi skal i gang med at høste den mark der om ikke så længe. Det glæder mig til, fordi det giver en masse dejlige afgrøder, vi kan bruge til at fodre med. Og så giver det forhåbentlig også noget, som vi kan bruge til at sælge og tjene nogle penge med det. Den her, den stod sådan set egentlig rigtig dum her, så der kan jeg bare få lov at stå igen. Jeg har ikke lige fundet nogen faste pladser til alle de her maskiner. Og så håber jeg, at i løbet af nogle dage, så kommer der en, der kigger på vores
maskiner derhen igen, og måske endda køber noget af det. Der har været nogen, der kigger på det hele, men vi skal jo også lige hjem og undersøge og kigge på priser og sådan noget. Nå, nu går jeg ind, og så går der lige nogle dage inden slutningen af videoen, den kommer. Og så lige om et øjeblik, så er jeg faktisk tilbage, og så skulle marken deroppe gerne være høstklar. Så er der gået omkring 5-26 dage siden, og alle mine maskiner er lige væk. Jeg havde selvfølgelig håbet på at få en lille smule mere for dem, men der kom en og sagde, jeg tager det hele. Og 113.000 fik jeg for majtasker, skærborg, skærborgvogn, to plove og et kombisæt. Nu kan jeg jo lige tage et kig herover og se, om der er noget telte, fordi kommer vel over og betaler i løbet af ikke så længe. Og jeg skal sådan set også selv have betalt afdrag på selve gården. Så det må jeg hellere få gjort. Og jeg har jo sådan set egentlig aftalt, at jeg kun skal afdrage med omkring 4500, ligesom jeg gjorde sidst. Men jeg er nøjes med det den her gang. Det tror jeg, fordi at jeg ville jo sådan set egentlig gerne have en større såmaskine. Jeg skal lige have fundet en computer. Den står lige der. Sådan. Så skal jeg sådan set egentlig bare lige have lukket det der ned, og så skal jeg ind på banken. Så blev det gjort. Det var jo nemt. Nu skal vi egentlig have fat i... Ja, jeg ved ikke om vi skal have fat i en lille traktor, eller om vi bare lige skal have fat i teleskoplæsseren. Fordi vi skal sådan set egentlig have det skærbord, der er trukket ud. Jeg ved ikke... Jeg sidder på teleskoplæsseren. Hvis den kan det, så vil det være helt perfekt. Så kan vi egentlig lige køre skærbordet op med den her. Det er lidt nemmere at komme ud med, når vi tager den til. De holder cirka der. Den kommer til at passe i på en eller anden måde. Jeg kan trække lidt rundt med den. Sådan. Ja, vi burde faktisk køre med at vaske, men det tror jeg altså lige, jeg lader være med. Jeg ved ikke, om man lige skal have den kørt lidt længere ind imod midten af selve hallen, for at kan komme, hvor jeg kan køre herned af, tror jeg. Det er altså godt, at vi kan trække den her vej ned. Kan vi bakke den her opad? Det koncentrerer mig lidt. Jeg kan sådan set have den fragtet op på den anden gård. Sådan, det er cirka der. Så er det egentlig bare at køre derop og sætte den, og så hente mig i taskeren. Og så skal vi i gang med at høste vores dejlige store mark. Det blev rigtig godt. Og kom til at høste med en majtaske, der er lidt større end Dronningborgen. Det var sådan set Dronningborgen, jeg fik for lidt for. Den ville jeg gerne haft 5.000 mere for. Men jeg fik at løbe det op i omkring 65.000. Jeg fik for den med skærbord og skærbordsvogn. Ville jeg jo selvfølgelig gerne have haft 70, men jeg gav selv 80 for den, så det er egentlig ikke fordi, at jeg har... At det har kostet frygtelig meget for mig at have den. Men nu det passer det jo sådan set egentlig rigtig fint, at græsmarken her, den egentlig bare står. Så kan vi egentlig bruge den til at køre ind på med mig i taskeren og nup skærebord. Hvis jeg nu bare lige sætter den der og åbner døren og hopper ud, og så skal vi over og have fat i mig i taskeren og have den startet op. Ah, den er der heller ingen brændstof på. Og vi må se, om vi lige kan nuppe foræret. Det kan godt være, at
jeg ikke komme den vej derover. Og jeg mente nok, jeg kunne. Sådan. Jeg burde køre ned og vaske det hele, men nu tænker jeg lidt. Nu skal vi i gang med at høste. Fordi det er det, der giver nogle penge. Vi har selvfølgelig nogle penge. Nu er vi lige kommet af med noget afdrag på selve gården, men det er lige meget. Men jeg skal have solgt noget af det, vi får høstet. Og så skal vi have gemt noget af det til foder. Og hvor meget vi lige skal have gemt, det ved jeg ikke. Fordi jeg ved ikke lige, hvor meget vi skal bruge. Fordi vi skal ikke gemme mere end det, vi skal bruge. Simpelthen, det kan ikke betale sig. Sådan der. Nu kan vi lige pakke lidt. Sådan. Lige få sat en BTO på. Vangerne. Sådan. Op igen. Ikke lige at trykke på den der, så skulle der gerne komme lys ind her, om det gjorde der. Vi burde ikke køre med den, mens den ser sådan her ud, men det gør vi nu alligevel. Så kan vi lige få den startet op der. Og så skal jeg lige se, hvordan det fungerer med det her. Den snitter sikkert bare. Ja, det gør den. Det skal den. Skal jeg have fat i lidt. Det er stadigvæk ud som nogle snitter. Tror jeg egentlig, at jeg fik rimelig styr på det. Det kan vi jo lige se, når vi lige får kørt bare lidt. Sådan der. Så fik vi lavet sådan. Åh, vi skal også lige have den der ud. Lukket. Så fik vi der lavet, så vi kan køre og presse. Det er jo altid dejligt. Fordi det er penge i kasse. Hver gang vi får solgt noget hø eller noget halm. Hvor meget giver det her? Jeg tror egentlig ikke, at havre det er jo ikke en afgrøde, jeg egentlig har dyrket så frygtelig meget. Jeg må egentlig gå ud fra, at det giver det cirka det, det skal. Det håber jeg lidt. Det er langt rundt. Er 6% tanken. Og sådan set er kun der er 6% i brændstoftanken. Så det skal vi simpelthen have styr på. Nu tænkte jeg lige, vi skulle i gang med at høste. Nu var marken klar. Se, alle naboens marker sådan set også klar derovre. Men vores sojabønmark derovre, den er ikke klar endnu. Og det står nok til, at jeg skal sælges det hele. Fordi det har vi ikke noget som helst brug til. Det vipper frygtelig meget, det der. Jeg synes, det er også måske heller ikke så meget værd bare lige at køre op og købe en dunk. Hvis jeg købe et eller andet, så skal jeg købe 1000 liter til tank. Det er måske endda heller ikke så meget. 5000 liter, måske. For lige at få fyldt på de traktorer, der mangler. De mangler stort set alle traktor, der var på gården. 12%. Jeg var ikke til at give så frygtelig mange læste her, men jeg tror ikke, at vi har kunne gøre så frygtelig meget ved det. Det vi egentlig har gjort. Så får vi lige bakket lidt. Her er vores sænket. Så er det bare derovre af. Jeg tror måske kun, vi kommer til at skal køre og den omgang her, inden vi er nødt til at få fandt noget brændstof. Vi skal selvfølgelig også køre to omgange. Håb på, der er nok til to omgange. Lige for halvdelen presset. Få det samlet sammen. Få det læsset på en vogn, og så få det solgt med det samme. Vi kommer ikke til at skal bruge halm selv lige. Jo, der er masser af halm på den mark her, vi kommer til at skal bruge. Men bare lige for at få en lille, lille smule ind i kassen. Fordi
Nu har jeg sådan set solgt min ene sumskin. Og jeg har egentlig også overvejet at sælge den anden, fordi jeg vil egentlig gerne have en sumskin, der kan så direkte. Så jeg kan lige snart man er færdig med at høste mark og pres, køre halm væk, så er det bare at købe min sumskin. Så få noget nyt, så sidde i jorden, og vi ligesom kan komme videre. Vi får mere og mere travlt med gården, den bliver nok ikke større og større, men vi får da måske noget mere jord, måske lidt flere dyr og sådan nogle forskellige ting, og så skal der være tid til det hele. Her er 20%, vi får ikke en helt tankfuld på en omgang, gør vi det? Hvor er omgangen henne? Er det oppe i det hjørne deroppe? Det tror jeg det er. Det vil måske også hjælpe lidt, hvis mig i taskeren den egentlig var blevet serviceret ordentligt. Det kunne jo godt være, at vi skulle gå op til forhandlerne og spørge ham, om han ikke kunne komme ned og lige kigge på mig i taskeren. I hvert fald så den kører ordentligt, så lige lave en fin aftale med ham med de andre maskiner. Nu har vi da penge på konto. Vi da også bruge bare lidt af den. Selv vi har den mark her og en mark mere. Det kunne da også være, hvis man var heldig, at der var en nabos mark, der skulle høstes på et tidspunkt. Og han lige stod bare lidt i beknæb med tid, så vi havde tid, så ville det være lidt dumt at have en majtasker, der ikke kører ordentligt. Og jeg kører op i hjørnet deroppe, og så må vi prøve at se, hvor meget der er i tanken, og hvor meget brændstof vi er på, om vi skal op og have hentet brændstof nu, eller om vi kan fylde tanken på majtaskerne, så vi lige kan køre noget om i siloen deroppe. Så har vi faktisk kørt en omgang, og det er sådan set den eneste omgang, jeg lige vælger at køre nu, fordi vi har kun 50% tanken. Det er alt for lidt, vil jeg vurdere. Lige for den hæve. Den slukket. Kører vi den lige herom og stå, fordi jeg er fat i vores forhandler derom. Han skal komme og lave den her majtasker i stand. Eller i stand og i stand. Han skal komme og lige, hvis der er noget, der skal skiftes og sådan nogle ting, fordi det så kan jeg også lige få fat i noget brændstof. Og det jeg lige gør, det er, hvor har jeg en vogn henne? Nej, det her op. Nej, det har jeg vist hernede. Jeg skal ned og hente en traktor og en vogn, så skal vi lige have den tømt en gang, fordi så kan vi nemlig køre det hen i siloen, når vi nu alligevel er i gang. Fordi hvis han skal op og rode med en snegl op i tanken deroppe, så er det måske også lidt dumt, at den er halvfuld af korn. Så jeg finder lige en traktor og en vogn, og så skal vi op og have det tømt op ved majtaskerne. Så fik jeg fat i en traktor og en vogn. Vi ser, om vi så nogenlunde kan komme til at holde lige her ved sneglen. Det er nok ikke helt skævt det der. Nu prøver vi lige at se om, hvordan det ser ud, når jeg lige får startet op herovre. Det passer, eller om vi skal... Vi skal have... flyttet. Det var da cirka der. Så vi skal lige have lidt længere ind på midten af vognen. Jeg kan godt nok ikke op mig 8, men det blev der omkring. Det var hurtigt. Den er ret hurtigt til at læse af, kan jeg sige. Jeg kan egentlig bare lige have den slukket igen. Her sænket. Derude, så kan vi også lige køre tuden ind. Og luk. Sådan. Så blev vi færdige med det. Så nu har vi faktisk egentlig fået installeret en hel mark, og vi har fået startet på høsten hernede. Det er lidt ærgerligt. Det er nok ikke til at se med det blotte øje, men der ligger en hel masse spildkorn rundt i yderomgangen. Jeg håber, at det er egentlig måske bare en vals, der ikke sidder ordentligt, eller hvad det er. Og den kunne jeg sådan set bare selv ret. Det er jo ikke noget problem med det. Men nu kan jeg lige så komme og lave fuld service på mig i taskerne, og så kan jeg sådan set også lige så godt vaske. Så i løbet af de næste dage, der tror jeg, at jeg har en forhandler hernede til lige at kigge på, i hvert fald mig i taskerne. Så skal vi op og have hentet noget brændstof, vi skal have høstet hele den mark der. Det er ikke sikkert, lige når det på en enkelt dag. Der er stadigvæk nogle dyr, der skal passes. Og nogle andre ting, vi lige skal have ordnet ind imellem. Vi skal have gødet vores græsmarker. Og det skal vi også nok nå. Jeg skal op og hente noget gødning. Så det kunne egentlig passe, at jeg egentlig bare kunne køre derop med en traktor og en vogn. Så lige kan få hentet noget hjem. For at være, jeg kan køre det, køb det i løsvæk, så tage en skovl med op i stedet for til vores lille teleskoplæsser. Men i hvert fald, så har vi nået alt det, vi skulle nå i dag. Og med det vil jeg selvfølgelig sige tusind tak, fordi I så med.
Tusind tak for i dag. Vi ses i næste episode. Hej så længe.